Boys, jeg kan ikke gøre noget ved det her hår her. Can't do anything. Jeg skal nok nå metroen. Vi skal mødes med Vendel klokken 14.44, tror jeg. Så W Vendel for at vil gå med mig, chat. Så da jeg ikke går derind helt alene. 2 subs for 930. Damn, chat. Der findes ikke dårligt vejr. Der findes kun dårlig påklædning. Am I right? Man kan altid tage tøjet af, men man kan ikke altid tage noget på. Og før der er nogen, der siger, hvorfor jeg sådan squincher med øjnene, det er en sygdom. Jeg tror, jeg har fået mit højre øje. Jeg skal til et eller andet halløjsa. Eller så er det, fordi jeg er for meget indenfor og ikke ser sol, så alt er bare skarpt. Bor du alene nu? Nej, jeg bor med to homies. Og folk de er simpelthen blevet studenter allerede. Den kommer nu vel? Eller hvad? Nej, det var sgu ikke den. Jo, det var det sgu. Skal du have noget at drikke for 7? Jeg vil gerne bede om bare en vand, faktisk. Folk de tror, jeg er skidt til at stå med en tripod og snakke til mig selv. Spørg mig om Jello Wiki. Hvem er jo Jello Wiki? Det er sjovt, at I tror bare, at jeg er sådan en abe i et bur, der bare gør sådan alt, hvad det er, I sådan siger. Som om, at det er noget, jeg skal gøre. Hold kæft, hvor det varmt lige nu, mand. Heller ikke en dametaske. Nej, det er ikke en tote bag. Jeg ved ikke, hvad det er. Der er i hvert fald lynlås i. Hey! Hvad så varmeste? Hvad så, bror? Hvad så, bror? I lige måde? Hvad så, er I klar? Ja, det er nice. lidt det der, ikke? Men det er hygge. Ja. Jeg har også, du ved, jeg er blevet helt dripped out i... Pædagogoutfittet i meget det der regntøj. Ja, det bliver nødt til. Ja, lad os gøre det. Jeg kan godt være her, jeg har været det. Hey, tak, bror. En lille ice tea. Ja. Jeg ved, det er. Du er big bro Efter hvad? efter du kom derover. Vi skal også til at have dig herover. Ja, det er planen. Men jeg var jo ikke lige så heldig som dig. Jeg bare lige kunne flytte over gratis, og bare lige fra den ene dag til den anden få en god lejlighed. Og Nej, true. det tager lige lidt tid. Også True. jeg skal sige min lejlighed op, så lige kan det går der 3 måneder jo. Altså, jeg gider jo ikke sige lejligheden op, og så bare betale 3 måneders husleje. Men lad os være... hus og alt det der helt oppe og sådan noget. Men det er nemlig det. Lad os være ærlige. Du vil heller ikke mærke det at betale 10 lapper i husleje. Det ved du sgu ikke. Nej. De kontrakter der, de er dybe. Kom og wiki os. Fætterhus. Alle de her drenge, de er nogle fætterhus. Hvad? Ja, det gør jeg. Altså, det er jo ikke planen, jeg skal, du ved, booze i dag. Det er det ikke, men hvis jeg nu rammer en enkelt eller et eller andet, så kommer jeg sgu nok til at... Når der er fri bar og afterparty, bare folk at booze. Det må være hyggeligt. Ja. Men jeg er jo blevet så gammel, at hvis det er, at jeg bare lugter til en øl, så dagen efter, jeg er fuldstændig færdig. Jeg har også fået Kan slet ikke, du ved, gøre noget. Hvor mange har du med på syne? Hvor mange har vi med, chat? Jeg ved ikke, Man kan ikke se det der på. Nej, jeg ved ikke engang, hvordan man gør, at man kan se det. Det må du da gerne. Det må du gerne, jo. En lap. Ja, de er faktisk rimelig gode. Hvor det er varmt. For en hairline. Tak for det, bror. Skal jeg besøge Tyrkiet eller hvad? Som I skriver hver dag. Ja. Men chancen 1-10, du går op og spørger de piger bag os, om de skal til distortion. 0. Nå, okay. Chancen til 10, du hopper i vandet. 3, 2, 1, 4. Jeg havde gjort det, det ved du. Jo, det kan jeg love dig for, jeg havde. Alright, guys. Thank you. Velkommen til. Hvad så, boys? Hvad så, varmeste? Oh my god. Hvad så, bror? Lidt, mand. Kan du se dig? Hey, kan du se dig? Hvad så, bror? Hvad så, bror? Det er lige streamen. Er det stream? Det er streamen. Hej, stream. Hej, streamen. Gør du se dig, mand? Nu er det meget det der at finde et sted, hvor det er... Ja. Der er det live. Er du live? Bare lige vide, at vi kunne sige nogle visse ting. Hej, livestream. Hvordan ser man ting? Dernede. Der kommer der hvad med, ikke pony, jo. Hvor er antal inde? Jeg tror, vi er 1100 eller sådan noget. Nej! Bro, du er oppe. No way! No way! Tak, bror. Tak, bror. Fucking ej, den er fed. Åh, her.
med brillerne der. Jeg kan godt se, hvad du laver. Jeg prøver lidt. Jeg kan godt se, hvad du laver. Så jeg vil lige at finde et sted nu, hvor Har det du er, sådan man et kan her? sidde. Med Crater. I already got it. Er det det nye, det her? Jeg har aldrig nogensinde gået med briller før. Jeg synes, det ser meget godt ud til dig. Det er måske ikke helt dumt. Hvad er det for noget, du streamer fra? Jeg streamer for noget, der hedder Moblin Føj. Ja, alright. Altså, det der er med dem, ikke? Det er, selv hvis jeg var dripped out i Prada og Gucci, så vil de stadig være sådan, hvorfor ligner du en hjemløs? Men du er også sådan en, der er sådan... Jeg ved ikke hvorfor, bro, men du er nem og sådan... Og mobbe? Ja, Ja. det er du. Du er faktisk Men virkelig det er en nem. god ting. Ja, det er det. Det er en god ting. Ja, det tager mig tilbage i 5. klasse, hvor jeg blev skubbet i buske og sådan noget, da vi spillede fodbold. Så fuck dig. Er det rigtigt? Ja. Er det sådan noget? Ja. Nej. Hele tiden content. Hele tiden kamera over det hele. Har du fået en pizza nu? Lige meget. Hvad så, bror? Har vi det godt? Ja, der er lidt stream på. Streamer du nu? Hvad? Er det mig, vej? Ja, det er dig. Hallo alle sammen, skal vi lige sætte os over til et andet bord i stedet for Argo? Jeg sidder også her sammen med min ven. Sammen med min ven. Er du klar til i dag? Hvad er der her i? Intet. Der er vand. Der er vand. Sveder helvede til det. Der er pizza nu. Ja. Jeg kan love dig for, at Sønder han er glad. Han er helt det der. Han napper også lige sådan en her. Han tager til Barcelona. Sammen med Senior. Sammen med Cooper. Fornøjelse. Chat. Mega nice, den kommentar. Har du set, bror? Ja, det er mega nice. El. Det er fedt El Argo, men I ved godt, hvad der kommer til at ske. Pre-El, men... Det er jo pre-El Argo, tror jeg, men... jeg ved sgu ikke, om det fungerer at streame så meget her. Jeg ved ikke, hvad content det er, og... Hvor content det er at sidde og se og spise pizza, og jeg sagde det jo. Men det er sådan, jeg ved ikke helt, hvad det er, vi skal gøre her. Jeg ved ikke engang, hvornår det er, vi skal afsted. Chat. Det er noget med, at der er mange af de her mennesker, jeg aldrig har mødt før, og de bare tror, at jeg er fucking weird og sådan noget, chat, jo. Det er derfor, jo. Det er det. Det står i systemet. Okay, fuck it. Vi hygger bare så lidt, chat. Det er bare svært at gå rundt, og det er svært at gå fucking udenfor, og alt det der shit der. Det er lige streamen. Det er streamen, jo. Hvad så, bror? Varme til Asger. Hvad? Ja. Jeg skal passe på, hvad jeg siger. Ja. Alle streamen. Er vi varme eller hvad, min ven? Skal du være det der i dag, ligesom sidst? Siger du? Ja, jeg skal være helt varm i dag. Det der. Wow. Ja. Reverse. Hvad så håb? Det er racistisk at sige, hvad så håb til mig? Det er racistisk. Jeg var hvad? Prøv at høre, vi hygger i dag. Vi skal til Distortion. Argo, han er jo den mest oppe mand i Danmark. Lige... Lad os lade være med at snakke om færgen til Aarhus. Ali må få et billede. Det var det, jeg gik rundt med dig. Mester Forræder, come on. Håb. Hvad så, mand? Hvad så, Eko? Jeg er slet ikke Eko. Argo er en trend, det synes jeg også. Har du ondt af mig? Ikke så længe herovre, jo. Jamen, det er det, jeg siger. Hvad så, chat? Hvad så? Så varmeste. Har vi det? Er du også på noget vand? Ja, det er bare Red Bull. Nå, det var Red Bull. Ja. Er du på... Asger på den her? Jeg er på danskvanden. Jo. For første gang nogensinde. Hvad er det for en trøje? Everlast Home. Okay, sygt. Who's that girl? Nej, det her det tager mig tilbage til karneval. Jeg kan slet ikke være i det Det der. her, det er jo det tætteste, sådan er på karneval i København, man kan komme. Ja. Og det nærmer sig næsten engang. Men hvad hedder det? Det er jo første gang, jeg skal til Distortion, så jeg ved ikke, om det er lidt ligesom, da vi var på spot. Sådan, skal man hele tiden sådan gå fra plads til plads, eller kan man ligesom være ved den samme scene, og så bliver der spillet? Vi kan sagtens være her helt sådan der.
Okay. Vi kan sagtens være der ved Red Bull hele dagen. Okay. Men du, der sker fucking meget andet grineren. Jamen, det er det. Men det er også bare et år. Jeg har jo slet ikke styr på, hvordan det er, man overhovedet skal sådan gå rundt eller noget. Altså, jeg har jo taget regntøj med jo, fordi det var så dårligt vejr. Så jeg har regnpants og regnjakke og hele lortet. Okay, klar til det hele. Ja, exakt. Nogen I fjerne den der bussemand? Ej, undskyld. Har du en bus, Men mand? det er fordi, jeg er kronisk snottet for tiden. Beklager. Same. Jeg har også været det 2 uger. Synes du har feminine øjne? Hey, det tager jeg. Det tager jeg. Regnpants. Jeps, regnpants. Exactly. Er den væk? Jamen, det føler jeg jo. Jeg så den heller ikke før. Tror vi tilbage, chat? Jeg tror, vi er tilbage. Skal du også skal du med på 8 efter? Skal vi ikke tage en biltur? Er det det? Okay. Men igen, jeg er jo typen, ubehageligt tæt på kameraet, beklager. Jeg er jo typen, der aldrig gider at sige for meget i starten af aftenen. Det er rigtigt. Det er det, vi snakker om. Ja, det har vi faktisk jeg vil hellere være sådan der, okay, jeg ved ikke, om jeg tager med. Og hvis jeg så tager med, så er det sådan en, wow, okay. Hey, Simon kom med. Ja, det er meget banger. Også fordi, ved det, så har man ikke sådan løftet det alt for meget. Sagde du ikke nogen vildt? Nej, jeg sagde nej. Okay, det var fordi, der var sådan noget Get Creatoren på, du ved, et sted, og så var der dine øjne, og så... Ja, jeg synes, dine øjne lignede lidt Fie Laursen, men ikke resten af det. Og efter det blev revealet, så var jeg sådan, ej, ved du hvad, jeg kan godt se det. Og den der helt skuffet kigger på mig. For helvede ikke Fie Laursen. Nej, det gør du heller ikke, men det var øjnene, fordi de var meget sådan søde-agtige. Eller, jeg ved ikke, nej, jeg kan ikke redde den. Jeg kan ikke redde den. Nå. Chat, skal I også på Distortion? Eller hvad er chattens idéer? Jeg tror, chatten de regner med, at bare du ved, følge med streamen, og når Ralle han skal streame kl. 17. Ja. Det er spændende at se, om det er, man får sådan... Når opvarmningen er done, så går de videre til main, ikke? Exactly. Det er helt det der. Må du bare med på søndags? Nej. Jeg er jyde, så nej. Jeg vil navle til at streame lige ved. Bro, fra det mørke Jylland, det er fandme langt. Jeg glæder mig også til sådan, og sådan, jeg tror jeg helt på automatik kommer til at holde Distortion op mod karneval. Fordi det er de tætteste ting, der sådan sammen, eller nej, okay, men du ved godt, hvad jeg mener. Ja. Men altså, det er noget helt andet. Ja. Altså, du ved, karneval, der er alle fri, og alle slipper sig selv løs og sådan noget der. Her, folk spiller stadig lidt smartere. Ja. Altså, du ved, det er overhovedet ikke det samme. Nej. Det er meget solbriller i overskyet vejr, right? Det er meget sådan. Folk spiller smarte her. Ja. Hvem glæder jeg mest til at høre? Jeg glæder mig allermest til at høre. Jeg glæder mig. 2, 1, Wing. Og det er det samme med mig. Jeg kommer med et shout her. Jeg glæder mig allermest til at høre Josva. Josva? Bro, Josva er jo nok den mest undervurderede artist i Danmark. Ja, probably. Jeg er virkelig blevet wiki nu. Sådan, jeg føler helt, jeg sådan er blevet opium. Du er blevet sap nu. Ja, jeg føler, jeg er blevet det der. Du er sammen med en anden, og ikke mig. Ja, det føler jeg. Du har puttet mig så meget på. Ja, det er stadigvæk. Nej, men jeg synes bare, jeg synes ikke, det Josva er. Altså, han er jo stadig kendt i Danmark. Men jeg synes, han er så sådan her. Han er langt bedre, end hvad folk gør ham til. Hvad er hans mest kendte sang, hvis jeg ikke lige sådan kan komme på et navn? For nyligt, Lonely. Med Artie, den der. Lonely, når du ringer, så jeg skal gå. Okay, den kender jeg godt. Jeg har jo en leaked-fil af Aggo. Hvad? En leaked fil? Nej, du må ikke vise det der. Du må ikke vise det her. Du må love mig, det aldrig nogensinde kommer ud, det her. Det må du love mig. Hvad er det? Nej, det mener jeg. Hvorfor? Jeg kigger dig, det er nice. Jeg skal heller ikke snakke om det. Nej. Lad os komme, der ikke sker noget. Ja, der er ikke noget. Okay. Der er ikke noget. Leaked fil, det lyder som om det er helt det der. Du gør det også til noget helt det der. Du sagde... Ja, måske. Nej, men det er ikke så slemt, det er bare... Ja. Det er ikke noget.
Det er ikke Den er giftig. Hey! Ja, se, og det er nemlig det. Nu tror folk, det hele tiden er sådan noget der. Nu tror folk, det er... Hey! Jeg tror folk, det er 17-årige piger og sådan noget. Det har ikke... Nej. Det var fordi, vi var i stue, og så lavede jeg de sygeste bars. Det var bare det. Det var legit bare det. Ja, det var bare det, chat. Det var bare det. Det var bare det. Nå, hvad hedder de? Vil du være med til at lave en outro med mig? Ja, hvornår? Nu? Nå, er det outro? Ja. Så hvad hedder det? Vi starter lige med at lave et thumbnail face. Okay. Og så laver vi en outro. Okay, så chat. Tusind tak, fordi tak. I har set med på stream i dag. Ja. Det har været en kæmpe fornøjelse. Det har det sgu. Vi nåede ikke at streame så meget ude for Distortion, men det er fordi, jeg har en øresnegl, der sidder helt inde i, hvor det er, at jeg har fået at vide, at der ikke er så godt net, så nettet det går også lige om lidt. Men det kan være, at jeg kommer med på... Nej, var det dårlig undskyldning, at du havde din chat? Nej, jeg gør. Jeg elsker dem. Internettet er helt... Nej, ja. Okay, lad mig være ærlig. Hvis det ikke er fordi, du kommer og saver mig hernede, så kommer jeg til at sidde alene her og ligne en fucking weirdo. Det er sgu da derfor. Du ligner ikke en weirdo. Nu tager vi bare chatten med. Rundt, og så går vi rundt og hygger. Ej, og nu. Okay, ja, men kan vi godt det sådan alle steder? Nu spammer alle W-Nomi, men han ved godt, at vi ikke kan gøre det jo. Det ved du godt. Red mig lige her. Red mig lige. Jamen det er fordi, vi kan jo ikke sådan rigtig gå rundt og lave alt muligt halløjse her, så det er sådan, så er det heller ikke federe at se os sidde og spise pizza-agtigt. Kan du følge mig? Jamen det spørgsmål er... Min lille tudeprins jo! Main act, ja. Men ved du hvad? Så må I jo bare glæde jer til Rallyk og live. Til kl. 17. Så er det her en smagsprøve på noget, der bliver 10 gange bedre. Det ved I godt. Ja, det er Argus beslutning. Jeg kan ikke gøre noget for. Jeg kan ikke gøre noget mere. Det er rigtigt. Jeg har kæmpet for jer, chat. Folk hader mig så meget. Er det her langt nok til en live-video til at putte os til... Jamen det tror jeg nemlig ikke engang, fordi der er også musik deroppe, så det er ikke engang 500 kroner i punkten desværre. Men hop ud foran en en muted live video hele vejen. Bro. Det var... Altså, jeg stod op på en vogn. Jeg sagde det til jer tidligere. Jo. Lad mig lige prøve at se noget her. Virker det her? Vi skal lige have et andet hotel næste gang. Ja, chat. Jeg kan ikke her, chat. Jeg kan ikke her. Det er my bad, men jeg prøvede. Hvad så, Jones? Ja, lige hurtigt. Hej chat. Legenden, Danmarks varmeste editor. Kom nu lidt. Ja, Mash Report, og så får mig bandet, så jeg kan holde en uges ferie-chat. Men ja, så fornøjelse, chat. Jeg tænker, at jeg skal drikke lidt mere vand nu, og så... Ja, Elargo. Det er hele tiden Elargo. Men sorry. Jeg skal nok lade være med at streame en anden gang. Hvad? Så på med sygt line-up der. Altså, ja. Det er jo bare taget alt det, man gerne vil høre. Og så, hvornår er det... Hun er bare spiller 18:20. Det er så irriterende. Jeg ved ikke, hvad de så. Hun er bare Dancho og Chrome og Zoomer og sådan noget. Men de spiller legit en kilometer væk. Det er så irriterende. Sorry, chat. 07 boys. Sorry. Men halvanden time... Nej, det er ikke halvanden time før. Det er en time før. Det er en time før. Der var ikke så meget at gøre, chat. Nu har vi smagt kroketter. Vi har smagt vand. Der er ingen, der har smagt det der laks der. Men det forstår jeg godt. Så ja. Love you, chat. Sorry.